Hej med jer derude. Glædelig første advent. I dag skal mig og Ting spille lidt hvem er hvem. Bedst ud af tre. Lad os gøre det. Irriterende, du har trukket mig på. Jeg kan bare se det i dit hoved. Nå. Har din person skæg? Det er jo, hvordan man definerer skæg. Altså på det billede her? Ja. Har din person hår på hovedet? Ja. Så kan man jo udelukke pollet med det samme, ja. Må jeg stille spørgsmål om, Ian? Nej. Okay. Det var et super spørgsmål. Nej, det var ikke så godt. Det var faktisk ikke så godt. Okay. Er din person dansker? Ja. Har din person været i klubben over et år? Ja. Ej, det er spændende nu. Nu kører de. Ej, du presser, hva'? Kom din person i seneste transfervindue? Nej. Har din person spillet over 20 Superliga-kamp? Ja. Nå, så er det jo bare 50-50. Om det er dig eller mig. Er det det, du står med? Ja. Ej, sindssygt. Kom nu! Det er fuldstændig sindssygt, hvis du tror, jeg trækker mig. Jeg siger mig. Er det dig? Brandhof. Det er forkert. Hvad? Hvordan kan... Det kan da godt. Du kan jo godt have taget den med, men du kan jo ikke. Men hvad fanden var det? Du spørger, om han har været her over et år, jo. Det har han da ikke, Bøn. Hvad? Nå, jeg skulle da i år, ja. Nå. Så siger jeg ja. Nå, jeg skulle da. Så er det mig igen. Så er det mig, Bøn. Det er noget til Palle. Kan vi køre? Eller hvad? Ja. Er din person over 25 år gammel? Jeg mener du det? Han er ikke over 25. Så han er ikke over 25. Han er ikke over 25. Nej, så skal du tage lige gamle ned, ikke? Ja. Nu ved du ikke, hvem er 26. Okay. Nu skal jeg tager den her. Kom med din spiller i seneste transfervindue. Hvor tævligt er det? Den er god. Hvor mange kommer du nu? Hvad? Hvor mange der kommer ned? Ja, det gjorde han vel. Kom din spiller i seneste transfervindue? Nej. Ej, fuck, slidt spørgsmål, man. Jeg tror, jeg gætter. Jeg tror, jeg gætter på Jan Bizek. Forkert. Jeg gætter på Gift. Altså, Gif Links? Ja. Ja, yeah, man! Jeg havde jo. Jo. Ja, det har vi jo gældt på i sidste gang. Er det? Er din person udlænding? Nej. Din person forsvarsspiller? Ja. Det er han. Ja. Super. Det var faktisk meget, ja, så meget rart lige for det. Det er en god en. Ej, jeg tager ikke mange nede der. Ja? Er din person en defensiv spiller? Nej.
Skal du ikke have flere noget? Jo, den er lige stor. Den er lige stor. Miso? Ja. Kom din spiller i seneste transfervindue? Ja. Nej, hvor dumt spørgsmål, mand. Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej. Jeg siger, har din person spillet over 50 Superliga-kampe? Ja. Har din person skæg? Nej. Jeg gætter på Patrick. Olsen? Nej, er det ikke? Nå, jeg har kun mig og Olsen tilbage. Så har jeg lavet en fejl. Ja, det må du have gjort. Ja, lige så, ja. Det var dejligt at vide. Så vinder jeg vel? Nej, så tager jeg tager lige den der. Ja, det kommer an, du gætter. Skal du gætte det? Du sidder og... er din person, Jan? Ja. Ja, yeah, man! Er det vidt, du har? Ja! Hvor? Hvem har du? Pol? Men spørger jeg ikke, om han er en defensiv spiller? Jamen, det er han jo, det er han jo ikke. Han er en midtbanespiller. Det er jo... Han er sekser jo. Jeg føler ikke, det er defensiv, så du må sige forsvarsspiller så. Ej. Hvad så? Fuck, mand. Åbn den gave, mand. Ej, hvor er du vild. Vamos! Hvis det er et eller andet gavekort, så deler du med mig, så kan vi spise sammen. Jamen, ja, det vil jeg gerne. Hvordan kan han ikke være defensiv spiller jo? Altså... Angriber, så er du offensiv. Hvad har vi her? Ja. Yeah. Du må godt få den ene. Hvordan er den ene? Hvordan er den ene? Ej, jeg vil gerne have den ene. Vi er den første. Ej, jeg kan godt se det. Altså. Det er også derfor, okay. Jeg tænker lidt over den. Vi må klippe det.